bams. Hvor er bamsen henne? Hvor er bamsen henne? Hvor er bamsen? Er den der? Er den der? Max? Ja, har det bamsen? Har det bamsen? Yeah. Her var det bamsen. Her er det bamsen. Må jeg få bamsen? Her er det. Må jeg få bamsen? Ja. Hvor er bamsen? Lort din hale. Hvorfor er hende? Hvorfor er hende? Hvorfor er hende? Ja, kan du finde far? Var det far, der lavede dem? Kan du finde far? Maxen? Hvorfor er hende? Hvorfor er hende? Ja, du er far. Du er godt, skat. Du er far. Hvor er bamsen henne? Bamsen henne? Hvad? Hvor er bamsen? Ja, det var godt. Skal du have en guffer? Klokken halv. Skal du have en guffer? Ja, Tutti. Skal du have en guffer? 2 guffer. Hej, Juffy. Det er ikke noget, du kan lide. Smagte den godt? Nej, se det. Dygtig. Pote. Pote. Godt. Anden pote. Godt. High five. Godt. Anden high five. Dæk. Dæk, Max. Kan jeg godt? Dæk. Dæk. Ja. Jo. Godt, Pote.